sig til rene gadekampe mellem politi og besættere her til aften. Danmark er europamestre! Der er ikke fejret noget ind under politiet. Summer down. Jeg er dybt chokeret over den ufattelige katastrofe. Det værste jordskælv i 40 år ramte tidligere i dag det indiske hus. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Døden er meget nærværende. Den er meget mere nærværende for mig i dag, end den var før tsunamien. Den 26. december 2004 oplever verden det største jordskælv i 40 år. Det sker vest for Sumatra. Det forårsager en flodbølge, der ikke er set mage til i nyere tid. En flodbølge, der rejser med op til 900 km i timen og vælter ind over kysterne i Indonesien, Sri Lanka, Afrika, Indien, Malaysia og Thailand. Hele verden lærer den dag et helt nyt ord. Tsunami. Det var et kaotisk, katastrofalt døgn, som man jo ikke troede, man nogensinde skulle opleve. Det var tårer ned på papiret og meget voldsomt. Det er bare sådan en stor sådan sammensurium af angst og kaos og håb og fortvivlelse. Jeg kan huske, at jeg lavede et interview til radioen, tror jeg, hvor jeg bare sagde, at jeg står her et sted, hvor de hiver lige ud, mens jeg står. Jeg mister al energien. Altså, jeg følte ikke, at jeg kunne rejse mig op. Det var et døgn, hvor hele tiden var bagefter. Hvor jeg hele tiden oplevede noget, hvor jeg tænkte, jamen, det kan ikke være rigtigt, det her. På den anden side af jorden i Thailand er morgenen begyndt 6 timer før os her i Danmark. Preben Dam Christensen og Else Juttalainen er med deres børn Leo og Ida taget til den thailandske paradisø Koh Phi Phi for at snorkle. Og vi ankommer om morgenen klokken 9, tror jeg det var, og har købt totalt udstyr til at dykke. Der er rigtig gode koralrev ved Koh Phi Phi, har vi hørt. Phi Phi er jo to øer, der ligger lige ved siden af hinanden med nogle bjerge på, altså nogle lave bjerge, og så en landtange imellem de to øer. Og nede på den landtange, der er badeliv, der er alle bungalows, og der er nogle hoteller og sådan noget, og masser af turistliv. Og vi går sådan meget ud til den ene side, så vi er tæt op af en klippevæg. Og børnene og Preben, de går ud og snorkler. Og jeg sidder oppe på stranden med alle vores ting. Og jeg havde noget vrøvl med min dykkermaske, vi havde lige købt udstyr dagen i forvejen. Det var utæt hele tiden. Så jeg går op på stranden. Og da jeg kom op fra stranden, så kigger jeg ud på vandet, og så ser jeg noget meget mærkeligt. Noget, jeg selvfølgelig aldrig har set før, og forhåbentlig aldrig kommer til at se igen. Havet forsvandt. Det var ligesom om, hvis I forestiller jer en håndvask, hvor man tager proppen på. Havet forsvandt bare. For 2 minutter siden så hoppede Sara i båten her, og pludselig så forsvandt alt vatten. Og nu så står alle båter, som ni ser her, helt strandsatta, och vi kommer inte komma iväg om vi inte tar en av de få båtar som vi lyckas putta ner. Och de säger att de aldrig haft det här problemet tidigare, att vattnet försvunnit med 20 meter ner på 2-3 minuter. Och barnen, de var ju närmast älvvilliga, för att det låg också fisk och sprallade på havbunden där som ikke hade funnit en vandpyt. Och barnen, de får runt och samlade de där fisk sammen för att redde dem och putta dem ud i vandpytterna. Og pludselig kan vi se, at vandet kommer igen. Ikke sådan som en bølge sådan her, men mere sådan nogle lag, og det går meget stærkt. Det står, vi fik på den anden side.
där så jag har de här översvämning på Pippi. Kom Sara. Okej, kom igen. Spring fort som fan. Spring. Der er masser af vand der. Der er rigtig meget vand. Det er en stor bølge, der kommer. Og vi råber til børnene, at de skal komme op. Kom ind, kom ind. De er vel 10-15 meter væk fra os. Og bølgen, den kommer simpelthen drønende ind ad stranden med stor hastighed. Og vi sådan begynder at samle vores ting, og vi har en højtlæsningsbog med. Men med det samme må vi smide det igen, fordi vandet stiger simpelthen så hurtigt, så i løbet af ingen tid, så står vi vand til livet. Ind i hotellet. Kom her så. Vi står placeret på den måde, at Preben, min mand, og Ida, vores datter, de står sådan lidt til siden for mig, og jeg står her og lever så står yderst herovre. Oven i hver bølge kommer der en ny bølge, og vandet stiger kraftigt, og pludselig så er det så højt, så lever min søn, han bliver ført væk med en bølge. Og han skriger. Han skriger bare, vi kan høre om lang tid, han skriger bare højt. Og Else og jeg, vi kigger på hinanden, og Else siger, jeg går efter at leve, og jeg siger, Ida og mig bliver sammen. Sit. Ja, men skit i dem. Den 26. var, som man ved, anden juledag, så programmet for mig var, at jeg var til julefrokost i Jylland og hyggede mig med familien. Jeg har fri og hjemme sammen med familien, min mand og mine to børn, og laver absolut ingenting. Den 26. december, det er der, hvor vores familie mødes. Normalt over hos min moster på Fyn. Det er både de gamle og os, og så alle vores børn, der mødes og hygger os rigtig meget. Det skulle vi også. Vi var på vej til Odense, da vi åbnede for radioen første gang. Flere tusinde mennesker frygtes omkommet efter et af de voldsomste jordskælv i 100 år. Skælvet ramte det indiske ocean i nat, tæt ved Sumatras kyst, og landene omkring er hårdt ramt. Også ferieøen Phuket i Thailand, men der er ingen meldinger om omkomne eller savnede danskere. Lene Møller Jørgensen, du har fulgt situationen de seneste timer. Hvad er det, der er sket? Der er sket det, at det enorme jordskælv, som målte 8,9 Richter, sendte en enorm 10 meter høj flodbølge ud i det indiske ocean og op i den Bengalske bugt. Og det var i nat vores tid, men det var tidligt på formiddagen derude, og derfor var der mange mennesker på stranden og mange mennesker ude. Og udover Sumatras Indonesien, så ramte flodbølgerne kysten med Sydindien og Malaysia, og den skyllede hen over Maldiverne, som jo ligger meget lavt. Så nåede den Sri Lanka og Thailand, som også er ret hårdt ramt. Og i Sydindien, der mener myndighederne, at over 1000 mennesker er omkommet. I Sri Lanka, der er der måske 1500-2000 mennesker, der er dræbt. Og op imod 1 million mennesker skal være berørt af flodbølgen i Sri Lanka. Så samlet så kan dødstallet altså blive meget højt. Det gik fra at være en historie, som ikke var særlig meget. Det var nogle tusind døde et sted måske, og der var måske noget med nogle turister, og det var måske lidt interessant, og Thailand, og meget, meget løse stikord. Det blev først alvorligt i det øjeblik, at jeg fik at vide, at nu var dødstallet formentlig stedet en lille smule, og så fik jeg simpelthen bare at vide, at nu skulle jeg afsted. Og i Thailand, der er det den populære ferieø Phuket, hvor mange danskere holder ferie i øjeblikket, den er også ret hårdt ramt. Og der er som sagt mange danskere i det ramte område, og for kort tid siden så talte jeg med den danske ambassadør, Ulrik Helve Larsen, i Bangkok. Det seneste nye er, at
flere hundrede mennesker meldes savnet fra Phuket, og også folk, der bor over på fastlandet. Altså flodbølgen har ramt også over på fastlandet. Er der danskere imellem? Der er ikke meldt om omkomne danskere. Der er et meget forløbigt tal for omkomne, og det er opgjort til cirka 60 personer. Men vi har ingen nationalitet på de omkomne. Det er for tidligt endnu. Det blev en anderledes julefrokost, fordi jeg skulle jo hele tiden hen og høre teamnyheder. Der er også danske turister på øen Koh Phi Phi ud for halvøen Phuket. Det har dog været umuligt at komme i forbindelse med nogen på øen her til formiddag, fordi telefonlinjerne er afbrudt. Karina Jutalainen, den ene af Elses søstre, lytter den formiddag til radioavisen og forsøger forgæves at få fat i sin søster på Koh Phi Phi. Hun ringer herefter til sin anden søster, Anne Jutalainen. Min mand, han tog telefonen, og så siger han, at Karina vil snakke med dig, og så han helt forkert ud i hovedet, fordi han kunne høre på hende, at der var noget galt. Ikke? Og hun var rigtig bange og græd i telefonen, og der blev jeg meget forskrækket, fordi det var en meget usædvanlig måde for hende at reagere på. Så jeg tænkte, det her, det er godt nok alvorligt. Og så græd vi jo simpelthen i telefonen. Jeg kan simpelthen huske, at jeg gik i knæ. Udenrigsministeriet oplyser, at der er flere oplysninger på ministeriets hjemmeside, og det er på adressen www.um.dk. Der blev så indkaldt ekstra folk til at håndtere, fordi også telefonerne begyndte, og selvfølgelig folk, borgerne begyndte at ringe ind til danskere for at høre, om der er noget nyt om familie eller savne, eller folk, som man ved må være i de områder. Og der står det så også klart, at telefonnettet i Phuket og til de områder der i Thailand var meget overbelastet. Rejsebyråerne herhjemme prøver at danne sig et overblik over situationen. De skønner, at der er omkring 6.000 danske turister på Phuket-halvøen. Det fortæller Kirsten Rosing. Det er nærmest umuligt at komme i kontakt med nogen på halvøen i Thailand. Nogle gange lykkes det at komme igennem på telefon, men oftest er der ingen forbindelse derned. Det samme oplever rejsebyrået StarTour, der sammen med sine søsterselskaber i Norden har omkring 4.400 turister i Thailand og på Sri Lanka. Ingen meldes at være kommet til skade, men det er svært at få et overblik, siger salgsdirektør Stig Elling. Vi prøver at danne os et overblik i øjeblikket dernede og få samling på vores rejseledere og vores chefrejseledere, så vi kan få fat på gæsterne. Det kan blive et ret så voldsomt arbejde i og med, at en del også er ude på egen hånd. Men vi håber i løbet af dagen at få et overblik. Vi har ingen informationer om tilskadekommende eller omkomne danskere. Kommunikationen er dårlig på grund af telefonforbindelserne er ødelagt på grund af alt vandet. Så man kan sige, at vi må bare håbe det bedste. Vi kan ikke komme i kontakt med et af vores meget store ferieområder, der hedder Khao Lak, som ligger lidt nord for Phuket. En nationalpark med masser af skønne hoteller, og hvor vi for øvrigt har vores eget store Blue Village Hotel, et børnehotel, som ligger direkte ud til stranden. Jeg råber til Preben. Jeg går efter Leo. Og jeg ved ikke, hvad jeg forestiller mig, men jeg slipper, ligesom så jeg bliver også taget med af vandet, og bliver ført, altså vi bliver ført ind mod øen. Men jeg kan ikke styre, hvor jeg bliver ført hen. Jeg kan bare se, Leo er kommet ind helt tæt på klippevæggen. Jeg kan bare huske, at jeg råber. Jeg tror ikke, han kunne høre det, fordi der var så meget lyd og larm på det tidspunkt. Men jeg råber til ham, bliv der. Sådan, altså. Og jeg siger til Ida, vi holder sammen og hold fast i mig. Hun holder sig fast i den rem, jeg har i den skuldertaske der. Og vi bliver så taget af strømmen, men lander i træ. Og så kravler jeg op af i træet, efterhånden som vandet stiger. Hun holder bare fat, og hun kravler også op af. Og så bliver jeg selv kastet videre i vandet og bliver virvlet rundt. Og jeg kan faktisk ikke huske, men jeg må være blevet slået af noget i vandet. Jeg kan ikke huske det, hvordan. Fordi at senere hen, da jeg kommer op og møder nogen, så finder jeg ud af, at jeg har blod i ansigtet. Og, så der er et eller andet, der har ramt mig. Men jeg bliver kastet rundt i vandet, og jeg kan huske, at jeg tænker, nu dør jeg. Mens vi hænger der, så hører vi en brusen. Så viste sig, at bølgen var kommet begge veje omkring den der vestlige ø. Den første bølge, den vi sad i,
var kommet sydfra. Nu kommer der en bølge nordfra pludselig, og den hører vi så som en meget kraftig brusen, og så stiger vandet yderligere. Jeg blev så virvlet videre, og så kommer jeg til et træ, hvor jeg forsøger at holde mig fast. Men strømmen er simpelthen så stærk, og jeg tror også, at vandet bliver så tungt, på grund af, at der er sand i. Og jeg kan ikke holde mig fast ved træet, så jeg bliver revet med videre. Og så lidt længere henne, jeg ved ikke, hvor langt henne, der kommer jeg til et andet træ, som har sådan en gaffel. Og det vil sige, at der sætter sig en sengebund på tværs i det her træ, som lige så yder en eller anden form for beskyttelse. Så fortsætter vandet med at stige, og vi kravler op ad træet. Så kollapser træet. Det kunne simpelthen ikke holde. Så bliver vi ført med strømmen. Vi kæmper for at holde os oppe, fordi der kommer alt muligt drønende afsted. Altså farve-tv og bygningsdele og madrasser og alt muligt kommer der med fuld fart gennem vandet. Vi holder den der familie anden juledag med den som juletræ for de små. Og spiser sild, sylte, nogle af de andre ting, som hører til. Og så har vi noget, der tikker om i baghovedet. Den der uro i baghovedet, fordi at jeg godt vidste, der var noget, som jeg skulle være opmærksom på. Tik om i baghovedet. En viden om, at noget måske er helt galt. Og det gik mere og mere op for mig, at det var noget, som vi alle sammen i Røde Kors skulle være opmærksomme på. Vi ringer til hinanden, og så ringede vi også til det flyselskab, de var fløjet med, for at spørge, om de vidste noget. Telefonerne kimede, og vi skulle have nogle ordentlige svar til folk. Og vi havde folk sat ind i en beredskabsafdeling, der tog nødtelefoner, hvor folk kunne få de sidste oplysninger, og hvor vi hele tiden fik numre for at kunne ringe den op, når vi hørte yderligere om, hvad der var sket med deres pårørende. Og ringe til Udenrigsministeriet og var inde på deres internet hjemmeside. En af de ting, som man går i gang med det samme, er at registrere, hvem er det, der er meldt savnet. Og det er et stort arbejde, som kompliceres lidt af, at der er borgere, der ringer både til Udenrigsministeriet og til ambassaderne, og så skal man have sammenstillet det her, så man er sikker på, at det er en og samme person, man taler om eller forsøger at finde frem til. Vi sørgede for, at tekst-tv, der blev information der, nettet blev ryddet, og der var nødsider, hvor alt blev opdateret hele tiden om den viden, vi havde. Da jeg får at vide, at jeg skal afsted, der tager jeg bare min taske med mit pas, og så kører jeg direkte ud i lufthavnen. Og der er billetten bestilt. Jeg mener også, vi har bestilt de sidste ting på vej ud. Jeg fik et kamera med i min taske, kom direkte ud til lufthavnen, tjekkede ind og kom med Thai Airways, det første fly, der var på den eftermiddag. Det eneste, der var den dag. Og så sad jeg i en flymaskine på vej til Thailand. Her på DR1 er vi klar med en ekstra tv-avis om situationen i Asien efter det voldsomme jordskælv i det Indiske Ocean. Det værste jordskælv i 40 år ramte tidligere i dag det Indiske Ocean. Op mod 5.000 er døde. Flodbølger skaber panik og kaos i det sydlige Asien. Goddag, velkommen til denne ekstra tv-avis. Tabstallet stiger time for time efter et voldsomt undersøisk jordskælv ud for Indonesien har udløst massive flodbølger. Foreløbig er der meldinger om ca. 5.000 døde i landene omkring det Indiske Ocean. En dansker er død, 5 savnes og 1 er tilskadekommet. Jordskælvet, der målte 8,9 på den åbne Richterskala, er et af de kraftigste i historien. Det fandt sted ud for øen Sumatra og indtil videre meldes om omkomne i Thailand, Sri Lanka, Indien, Indonesien og Malaysia. Lige nu befinder der sig 4.500 danske turister i Thailand. Udenrigsministeriet melder om, at det er gået værst ud over Phukets vestkyst, hvor feriecentrene Patong Karon og Kata Beach befinder sig. De mindre Pipiøer er også ramt. Altså, jeg bliver virkelig bange.
Altså, nu, sådan som jeg husker den TV-avis, så så man nogle private optagelser af vand, der kom brusende ind og skyllede alt med sig. Og da jeg så det, så blev jeg virkelig bange, fordi jeg kunne se, at det var helt altså, ude af kontrol. Altså den der oplevelse af at blive overvældet af noget, som man ikke kan styre. Lige nu melder Udenrigsministeriet om, at en dansker er omkommet, og en anden er kvæstet i området. 5 danskere savnes fortsat. Den danske ambassade i Thailand sender lige nu en mand afsted til Phuket. Ja, ambassadøren i Thailand, som om formiddagen Thailand-tid har fået underretning om, at nu der er sket noget voldsomt. Han og hans medarbejdere, han får fat i nogle af de medarbejdere, som ellers var på juleferie selvfølgelig, og forsøger så at finde ud af, hvad er det, der er sket. Han taler også med det lokale udenrigsministerium omkring det, og finder ret hurtigt ud af, at vi må derud og kunne bistå danskerne derude. Ja, goddag, Stirling. I har rejsende i Thailand blandt andet. Hvor meget overblik har I over situationen lige nu? Ja, det har været en vanskelig morgen, og i øjeblikket vil jeg sige, at vi har sådan begynder at få lidt overblik, men vi har bestemt ikke det overblik, vi godt kunne tænke os. Det er rimelig kaotisk stadigvæk dernede med at få informationer. Da jeg ser de første billeder derudefra, så tænker jeg, det ser ikke godt ud det her. Jeg prøver egentlig at lade være at kigge for meget med, og prøver at forholde mig til de informationer, jeg får. Sætter I ekstra mandskab ind, eller hvad, for at få overblik over det? Ja, det gør vi. Altså allerede nu har vi besluttet at sende et team ned, både af læger og krisefolk, samtidig med noget af vores eget personale, der kan hjælpe vores rejseleder med at finde vores kunder. Det vi gjorde klar til, det var at sende et evakueringsfly afsted allerede kl. 16 om eftermiddagen. Og det kræver altså utrolig meget, fordi vi skulle have både psykologer, vi skulle have noget lægehjælp med ned, vi skulle have noget personale til at hjælpe vores totalt udslidte personale, vi havde dernede. Det er Sri Lanka, der er hårdest ramt. Regeringen har erklæret landet i undtagelsestilstand, efter at de enorme bølger er skyllet ind over landets østlige og sydlige kyster. Præsidenten appellerer om international hjælp. Det her tidspunkt sidst på eftermiddagen, der går vores beredskab simpelthen i gang. Der er Røde Kors selskaber i hele verden. Så vi begyndte at kontakte hinanden, begyndte at udveksle oplysninger, finde ud af, hvad var det, der skete? De danske aviser og TV-avisen og TV2, de fokuserede rigtig meget på Thailand. Vi fokuserede meget på Sri Lanka og Indonesien, hvor vi havde folk, og hvor vi fik nogle helt forfærdelige historier fra. Vi får så fat i tagryggen på et hus på en bungalow. Og der hænger vi så et stykke tid. Vi hænger rent faktisk vandret i luften eller i vandoverfladen, fordi der er virkelig hastighed på vand. Altså jeg tror i hvert fald, det er op på 20 km i timen. Meget kraftig strøm. Ida hænger fast i mig i tasken der, og jeg hænger fast i tagryggen. Det ligner næsten en tegnefilm. Jeg har land lidt inden, men jeg skal igennem vand for at komme ind til land. Og herude, der er ikke rigtig nogen huse mere. Der lå nogle bungalows ude ved strandkanten, men de er væk. Men der er nogle træer, og jeg kan bare huske, at jeg tænker, okay, hvad skal jeg gøre? Skal jeg blive her, eller skal jeg forsøge at komme ind til land? Jeg var bange for, hvis der kommer en ny bølge, eller noget nyt, altså kraftigt strøm, som gør, at jeg ikke kan styre, hvor jeg tager hen. Men til sidst så beslutter jeg at svømme ud i vandet og kravle ind mod land, eller svømme ind mod landjorden. Vi hænger stadigvæk derop vandret. Så begynder huset, kan vi mærke, det begynder at klage mere og mere. Og pludselig så kollapser det. Det går faktisk i stykker under os. Og taget begynder at sejle afsted og sådan noget. Og vi kommer ned i vandet igen. Og prøver ligesom at kæmpe os væk fra huset. Vi ved, det er farligt. Og så er vi så heldige, at vi møder endnu et træ. Og det hænger vi fast i. Faktisk det sidste træ på vejen ud mod havet hænger vi fast i. Jeg havde bikini på nede på stranden, men jeg havde mistet bikinitrusserne. Der strøm har simpelthen været så stærk, så de har taget bikinitrusserne af. Og det kan jeg huske, det registrerede jeg også. Sådan midt i alt det her frygtelige, og så har jeg sådan en blufærdighed. Og så begynder vandet at synke. Lige så stille. Og til sidst så er... Og vi følger bare med ned, og til sidst så står vi på jorden igen. Og er rimelig chokeret selvfølgelig. Fordi alt gik meget stærkt. Så tænker jeg,
At sidst jeg så Leo, var han tilbage, altså den vej tilbage. Så jeg vælger at gå inde på land. Men det er jo sådan noget lidt skråt, og der er træer, fordi altså stranden er jo blevet et. Så begynder vi at se os omkring, om der er en mulighed for at komme op i det bjerg der. Fordi vi skal bare væk hernedefra. Og så går jeg ind tilbage og går og kalder på Leo. Og pludselig så ser jeg ham. Han står oppe i et træ sammen med en thailænder. Og så går jeg ud i vandet igen og svømmer hen til træet og får hjælp af thailænderen til at komme op i træet. Og der står jeg så sammen med Leo. Og det var jo en meget stærk følelse at møde Leo igen. Situationen i Khao Lak er jo meget, meget speciel og dybt bekymrende. Fordi det er sådan, at vi ingen informationer får. Og som sagt, så er Khao Lak lukket af for alt andet end militær. Det viser sig, at militæret har lukket af til Khao Lak, fordi kongens barnebarn var på ferie i nationalparken. Og man bruger en del timer til at lede efter ham, før man egentlig åbner, så man kan komme ind i Khao Lak. Allerede da jeg var på vej hjem fra Odense i bilen, der var vores katastrofefolk, de sad inde på hovedkontoret på Østerbro og var begyndt at finde ud af, kan vi få fat i nogle fly, fordi de vidste, at der ville blive brug for fly senere på ugen. Og det er rigtig vigtigt at få booket de her fly hurtigt. God aften, så er vi i gang med TV-avisen anden juledag. Første gang, jeg ser tsunamien, det er det anden juledag om aftenen, hvor vi er kommet tilbage til København. Over 10.000 mennesker er indtil videre fundet omkomne i det sydlige Asien, efter at det voldsomste jordskælv i 40 år har sendt enorme flodbølger ind over flere kyster. Blandt de omkomne også én dansker, og flere danskere på ferie i Thailand savnes stadig. Jeg tror ikke, vi fattede det i første omgang. Jeg forstod det først, da jeg et par uger senere stod i Sri Lanka og selv så det. Det var først det for alvor gik op for mig, hvor omfattende det var. TV-avisen bringer ligesom alle andre nyhedsudsendelser tit nyheder om, så har der været en storm der, eller en orkan, eller jordskælv, eller, ikke? Og de kan ligge forskelligt på skalaen. Og hvis man skal være lidt kold og kynisk, så er det meget godt, og det snakker jeg med min mand om, at okay, om ikke andet, så kan vi så fylde med det der i morgen. Flere sydasiatiske lande er i kaos. Tusindvis af mennesker er allerede fundet omkomne, og man frygter at finde mange flere. I alt er millioner af mennesker berørt af det jordskælv, der sendte enorme flodbølger mod flere kyster i morges lokaltid. Og de her tal, antallet af døde, der bare steg hele tiden, synes jeg også var uhyggeligt. Og havde også idé om, at det er nok meget værre. Når man ser det vand, ja, så må det være meget værre. Hvordan er situationen for jeres rejsende i Thailand? Jamen, den er jo sådan stadigvæk lidt uoverskuelig, men der er trods alt kommet lidt mere tjek på tingene nu i løbet af eftermiddagen. Så selve områderne ved Katta Beach og Karen har vi, skal vi sige, rimelig tjek på nu. Der er stadigvæk mange gæster, vi ikke har fået fat på. Og selve området lidt nord for Phuket-halvøen, der hedder Khao Lak, har vi faktisk et problem med at få kontakt med. Der prøver vi i øjeblikket at få myndighedernes tilladelse til at komme ind i området, men det er afspærret i øjeblikket. Jeg skulle tage mig sammen nogle gange, når jeg gik på tv, og vende hovedet væk fra bederne, fordi jeg var tæt på ganske simpelthen at komme til at græde nogle gange. Altså på en måde er man jo draget af at få så meget information som muligt i håb om at få en eller anden form for trøst eller ro eller klarhed, og samtidig er det også helt vildt foruroligende at se de der meget, meget stærke billeder. Flere hundrede danskere har i løbet af dagen ringet til Udenrigsministeriets katastrofehotline i håb om pårørende, som er på ferie i katastrofeområdet.
Sådan betegner Udenrigsministeriet situationen i områderne. Den er formentlig ganske kaotisk, men det er en af de ting, som vi prøver på at skaffe et overblik over, og derfor er ambassaden fra Bangkok, konsulen er netop ankommet, og jeg ved, at ambassadøren i øjeblikket er ude at flyve og forventes at ankomme når som helst til Phuket for at skaffe sig et overblik over situationen. Det finder jeg først ud af i løbet af om aftenen, siger, hvor i himmels navn er de danske myndigheder hen? Hvor er Udenrigsministeriet hen? Hvor er ambassaden i Bangkok? Jamen, hvor er alle de her mennesker hen, som kan, som burde have et beredskab til at hjælpe os, som jo slet ikke er gearet til at have en ulykke af, det her, af denne her omfang? Hvor i himmels navn er de hen? De var væk. Det er klart, at den her katastrofe var af sådan en omfang, at det beredskab, som vi havde opereret med indtil da, og som havde vist sig relevant og passende i andre sammenhæng, det var ikke stort nok her. Det var ikke omfattende nok. Dem, som sidder her i Danmark nu og har pårørende i området, hvad kan de gøre lige nu? Ja, det er jo hårdt at må sige det, men vi er nok nødt til at sige, at det også er nødvendigt, at man væbner med tålmodighed. Altså, vi spørger, om de ved noget, om de har ved, hvor de er henne, og om de har hørt noget, og spørger altså, konkret til Elsa og Preben og Ida og Leo, men de har ikke, de kan ikke svare, de ved ikke noget. Vi gør, hvad vi kan for at skabe oplysningerne frem, og lige så snart vi har nogle oplysninger, lægger vi dem ud på hjemmesiden. Der er lagt oplysninger ud flere gange i løbet af i dag, og vi håber at lægge noget mere ud i aften. Jeg kan huske, at jeg sad oppe i Udenrigspolitisk Nævn sent om aftenen, hvor de sad og holdt møde derinde. Jeg blev kaldt ind af TV-avisen til et interview, og der var jeg altså så sur, så jeg sagde helt alvorligt, hvad i himlens navn laver de mennesker derinde? Kom dog ud og gå i gang med at hjælpe til, frem for at sidde og bruge kræfter på at tale om, hvordan det var ledes. Jeg kan godt forstå, at Stjæling var, og andre var frustreret, fordi det var en meget presset situation, og de har et stort ansvar også, som dem, som har arrangeret med at sende folk ud der. Omvendt må man også sige, at man er nødt til at have et ordentligt grundlag hele tiden at agere på, så derfor, selvom det kan virke trivielt, så kan møder være meget, meget vigtige. Problemet var jo bare, at man havde ikke noget klart. Man skulle faktisk til at lave først en plan for tingene. Det bliver jo en lang aften, fordi noget af det, jeg går i gang med helt konkret, det er, at vi skal have samlet penge ind. Røde Kors er nogle af de første, der går ud, simpelthen. Vi får lagt ting ud på vores hjemmeside, så folk kan begynde at støtte. Og det er dels fordi, vi ved allerede, at vi får brug for pengene. Men det er lige så meget, fordi vi blev kimet ned af mennesker, som bare havde behov for at gøre noget. Folk ville jo rigtig gerne hjælpe de første døgn. Vi fik 15 millioner kroner ind de første døgn, fordi folk bare ville hjælpe. Uden de egentlig vidste, hvad det var, men de ville gøre noget. Så derfor var det rigtig vigtigt hurtigt at få skabt nogle muligheder, hvor folk kunne komme af med nogle penge. Fordi det var en af de måder, man kunne reagere på. Der fik vi en information meget, meget sent på aftenen, der gik på, at vores Blue Village, som lå lige ud til vandet, som var et af vores børnehoteller, det var ganske simpelt taget af bølgerne. Og der havde vi rigtig, rigtig mange skandinavere boende, også danskere. Og der havde vi om morgenen haft børnene ude til noget børnehalløj, og alt var væk. Vi snakkede om at tage ned og lede efter dem, eller tage derned simpelthen, fordi at, hvis ikke vi kunne finde dem, så måtte vi gå ned og prøve at se, om vi kunne finde dem der. Hvis vi ikke kunne få kontakt med dem, måtte vi prøve at se, om vi kunne finde dem dernede. Og hjælpe dem. Altså, vi havde en idé om, at så må de jo have noget hjælp. Så vi aftalte faktisk, at to af os skulle tage derned. Der, hvor min film knækker, eller der, hvor mine følelser kommer frem, det er der, hvor jeg bliver ringet op og får at vide, at nogle af vores gode venner, som var i Thailand, at de har været nødt til at løbe for livet, binde deres små børn fast op i et træ og sådan noget. Der kan jeg mærke, at
klumpen kommer op i halsen, og tårerne kommer frem i øjnene. Senere fandt vi også ud af, at vi havde nogle venner, som var på Sri Lanka. Og dem vi hørte simpelthen ikke fra dem i de første døgn. Og det var rigtig grimt. Så går det for alvor op for os, at de andre, de er væk. Og jeg må indrømme, at de kan ikke have overlevet det der. Fordi at jeg forstår stadigvæk ikke, det er et eller andet ufatteligt held, at vi har overlevet det. Jeg tænker, de kan ikke have overlevet det. Jeg håber selvfølgelig, de har overlevet. De kan ikke have overlevet det. Hvordan skal jeg få sagt det til min datter, at vi er alene i verden? Det var et hårdt øjeblik. Så går vi ned i vandet igen og svømmer ind til land og kravler op over det her buskads og hvad det nu er, og går op på land. Og da vi kommer op på land, så sætter jeg mig ned. Jeg kan virkelig se mig selv, og jeg kan huske følelsen af, at jeg sætter mig ned, og jeg har følelsen af, at alt min energi ryger simpelthen ned i jorden, eller det ryger ud af mig. Jeg kan ikke mere. Jeg føler mig helt kraftesløs, og jeg tænker, hvad er der sket med Preben og Ida? Og så lægger vi en plan, nemlig at vi kravler ned på stranden. Ida skal så, min datter skal så stå lige der, hvor stien er, og kun spejle ud over havet. Fordi hun skal så råbe til mig, hvis havet kommer igen. Det er det, jeg er bange for. Og så vil jeg begynde at søge efter de andre. Leo, han... han var virkelig... stærk og en helt, eller hvad man skal sige, fordi han siger til mig, kom, vi skal højere op. Vi skal endnu mere i sikkerhed. Og han hanker op i mig simpelthen. Han siger, at han elsker mig og Preben og Ida. Og så siger han, at han er sikker på, at Preben og Ida, de har klaret det, fordi at Preben, han ved, hvad man skal gøre. Og jeg kigger ned i nogle vandhuller, og så ser jeg noget, der var lidt underligt. Jeg kunne ikke forstå, at der havde været en tøjudsalgsforretning derhen. Det havde jeg ikke set i den ende strand. Der lå nogle mannekingdukker nede i nogle vandhuller. De lå alle sammen sådan, som mannekingdukker, som gør med armene. Sådan. Så går det op for mig, det er kvinder, som er døde. Vi sidder så der et stykke tid, og jeg kan ikke så meget, må jeg indrømme. Jeg føler mig meget træt og afkræftet og bange. Og Leo, han er igen den, der tager initiativ. Han begynder at gå og kalde på Preben og Ida. Han går sådan lidt frem og tilbage og kalder på dem. Og jeg fortsætter med at råbe, og så kommer jeg i kontakt med min søn. Og på et tidspunkt, så får han svar, så kan han høre Preben. Og det var fantastisk. Og han kommer hen til mig og siger, jeg har kontakt til Preben, og jeg havde også godt hørt Preben, men jeg havde ikke hørt, at han havde sagt noget om Ida. Pludselig så råber Ida, vandet kommer, og jeg styrter hen, og vi styrter op ad bjerget og sætter os på afsatsen igen. Så kommer den næste bølge, og vi sidder bare derop og venter på, at den skal forsvinde. På et eller andet tidspunkt, så kommer Preben og Ida op og finder os. Eller det er sådan noget med at gå og kalde på hinanden, og så bliver vi alle fire samlet. Og det var jo et fantastisk gensyn, bortset fra, at vi var... Det var også et rystende gensyn, fordi vi var jo mere eller mindre... Børnene var egentlig ikke så maltrakteret, men vi andre var jo sårede, Else især. Vi beslutter at gå højere op, og det kan vi se, det er der mange mennesker, der gør. Så kommer vi så op i stedet, hvor stien ender, hvor junglen så ligesom flader sig ud. Og der slog vi os ned. Og der kom hele tiden flere mennesker til fra forskellige retninger. Og der er vi så hele natten, og børnene de bliver syge. De kaster op. Men ellers så ligger man sådan, som man bedst kan, og jeg tror hverken mig eller Preben får sovet særlig meget. Jeg vågnede om natten og satte mig op i seng, og så sad jeg simpelthen bare og skreg i vilden sky, fordi at jeg bare fyldte op af en drøm om vand og mennesker, der druknede, og havde bare sådan med, at de kommer ikke hjem, nogen af dem. Altså virkelig, det var så hårdt. Og jeg må indrømme, at da jeg lægger mig, så kører det rundt totalt i hovedet. Men jeg falder i søvn, men bliver så vækket
allerede kl. 5.30, tror jeg det er, af radioavisen, som skal lave noget kl. 7. Mindst 14.000 er omkommet ved flodbølgerne, der har ramt store dele af Asien. Tre danskere er døde, og flere savnes. Jeg skulle faktisk møde kl. 7, så jeg var meget tidligt op. Og så, det kunne jeg bare mærke, det kunne jeg simpelthen ikke. Så jeg ringede på min arbejdsplads og fik forklaret min leder, at jeg var, situationen, og så sagde til hende, at jeg var simpelthen nødt til at sygemelde mig. Tre danskere mistede livet, da flodbølgen ramte ferieøen Phuket i Thailand. Men Udenrigsministeriet frygter, at katastrofen har kostet endnu flere danskere livet. Det er ikke mig, der har chancen med at sidde og ringe Udenrigsministeriet ned, men det er ham, der sidder ved siden af mig. Og han er frustreret. Han siger, at de tager ikke telefonen. Da han kommer igennem, så siger han, at de ved ikke en skid. Jeg ved mere. Vi ved mere, end de gør. Og så skulle man tro, haha, vi ved mere, end de gør. Men det var sgu utrygt. Der bliver så meget pres på vores telefon, at det bliver meget, meget vanskeligt at komme igennem. Og det skaber selvfølgelig, stor frustration og kritik. Det samme sker for vores hjemmeside. Vi prøver at finde ud af og søge på nettet og ringer til Udenrigsministeriet. Jeg tror, de er blevet ringet op et par gange af os, ikke? Det, der står øverst på vores liste nu, det er jo evakuering, evakuering, evakuering. Få folk hjem. Og så få nogle informationer til de pårørende. Vi kører lister ud og begynder at strege ud. Nu har vi de gæster hjemme. Vi mangler dem. Vi mangler dem. Hvor de henne? Vi leder efter dem. Det er jo en af de mærkeligste arbejdsdage, jeg nogensinde har haft i mine 20 år som journalist, fordi vi var så få, og fordi der skete så meget. Da vi så landede, der gik det for alvor op for mig. Der kørte et andet her. Jeg kan huske internationale journalister, jeg kan huske, om det var fra Sky News og BBC, kom gående med kæmpe store aluminiums flight cases med satellitudstyr og den slags. Og så vidste vi jo godt, at vi faktisk var ankommet i forholdsvis god tid. Altså, vi var egentlig ikke særlig meget bagud. Franske, russiske og tyske fly er ved at blive gjort klar for at flyve nødhjælp til katastrofeområderne. Andre europæiske lande, EU-kommissionen og nødhjælpsorganisationer har givet store millionbeløb til hjælpearbejdet og ved at gøre klar til at sende hjælpen afsted. Det blev så besluttet med det samme der, at ud over de midler, der allerede var til rådighed, og det er så også efter at have kontakt til udviklingsministeren, at Danmark på det tidspunkt gav 10 millioner kroner til nødhjælpsarbejdet for det humanitære nødhjælpsarbejde. Det er de lokale Røde Kors-selskaber, der bærer byrden. Det er dem, der er heltene. Men vi ved jo også, at deres ressourcer slipper op. Så det er det, vores indsats går på. Det er at få skaffet mad, få skaffet medicin, få skaffet tøj, hygiejneartikler. Den næste morgen kommer der pludselig nogen og råber, at der er hjælp på vej, og at vi skal kravle ned ad bjerget alle sammen. Og det var, altså, det var uhyggeligt. Det var det, at komme ned igen, ikke? Altså, det flade land dernede var fuldstændig forandret, ikke? Det var, altså, alle de her bunkerlovs, de var væk, og palmetræerne var væltet og lå, altså med, altså skabte jo kæmpe huller på stranden, og hvor de bare stod sådan med rudenettet op. Og der lå døde mennesker. Else, Preben, Leo og Ida bliver alle sejlet til Phuket, hvor de køres til et midlertidigt modtagelsescenter. Min kone og børnene blev sat ind foran ved siden af chaufføren, og bussen var jo fyldt helt op. Der var sådan en åben bagklap, og der sad jeg så ude i min badebukser, sad væk med min turisttaske, alle mine sår og fødderne viklet ind i stof med blod i drøben, ikke også? Og så sad jeg sådan lidt med lukkede øjne og prøvede på at sove lidt. Så åbner jeg øjnene, så ser jeg, at der simpelthen er
mange hundrede mennesker, som følger os. Lokale beboere. Og pludselig kan jeg ikke klare det længere. Jeg bryder simpelthen fuldstændig sammen og begynder at hyle. Det første, der møder mig, det er i virkeligheden et meget, meget absurd billede. Det undrer mig, og det undrer mig den dag i dag, når jeg kigger tilbage på det, hvordan der var en verden af unge mænd på scooter i bar mave med deres damer bagpå, der kørte rundt og festede og drak bajere, samtidig med, at der var bygninger, der var ødelagt, og biler, der stod oven på hinanden i lag, og fuldstændig vanvittige scenarier. Jeg gik udenfor, og så tænkte jeg, det bliver en hård omgang, det her. Nu skal du vise, hvad du dur til. Og så parkere følelserne. Lige så snart vi steg ud af vores bil og fra airconditioningen, så kom stanken af lige direkte op i hovedet på os. Altså var der ikke nogen tvivl om, hvad det var. Altså jeg havde aldrig prøvet at lugte til døde mennesker før. Og jeg var ikke i tvivl. Ikke et øjeblik i tvivl om, hvad det var, da det først kom. Og der kunne vi jo sådan set bare bevæge os rundt, og så lå ligner overalt. Goddag, her TV-avisen med en ekstra udsendelse om naturkatastrofen i Sydøstasien. Indtil nu er der rapporteret om flere end 15.000 døde efter det undersøiske skælv, der rejste en kæmpe bølge, det der kaldes en tsunami i Indien og Sydøstasien. Jeg kan huske, det var enormt irriterende at blive ringet op i forhold til den udsendelse der, fordi jeg var et helt, helt andet sted. TV-avisens reporter Erkan Østen er i dag kommet til Phuket i Thailand. Og Erkan, du har mødt en masse kriseramte danskere. Hvad siger de? Først og fremmest må jeg lige undskylde, jeg ser lidt forpustet ud, men jeg har lige løbet hele vejen fra hospitalet herop. Jo, ganske rigtigt. Til gengæld har jeg nogle nye tal her. 3 er døde, det ved vi. Men 11-13 ligger på hospitalet af de seneste tal, jeg har fået at vide. Og det er svært at få det nøjagtige tal, fordi på krisecenteret, hvor der sidder de her danskere og tager imod danskerne, der sidder de med forskellige lister. Nogle lister, der figurerer personerne som danskere på andre lister, der figurerer det ikke på den måde. Så det er enormt svært for krisecenteret at danne sig et overblik over, hvordan det ser ud. Efter 24 timer i uvished for søstrene Jutalainen endelig først på eftermiddagen en opringning fra Thailand. Jeg tror, jeg siger, at vi har været i vandet alle fire, men vi har det godt. Altså, der går det først for alvor op for os, at de har været virkelig meget bekymrede. Altså, det med, at de ikke kunne komme i forbindelse med os, det med, at de vidste, at lige det der område var hårdt ramt af tsunamien, gjorde selvfølgelig, at de havde jo alle sammen været rigtig bange for, at vi skulle være omkommet, eller nogen af os skulle være omkommet. Så derfor var det også meget en lettelse at få det gjort, og få det overstået. Det var en stor lettelse, at vi kunne give dem besked om, vi lever. Og det er altså en helt ubeskrivelig lettelse. Det var rigtig dejligt at høre. Puha. Ja. Udenrigsministeriet har i dag etableret et særligt beredskab til lignende situationer. Omkring nytår 2004 dækker medierne tsunamien intenst, og en støtteindsamling af historiske dimensioner foregår i ugerne efter katastrofen. På verdensplan doneres der 13,5 milliarder dollar. Dødstallet stiger til 227.000, heraf 46 danskere.